lytter til Mental Vinders podcast 1% bedre hver dag. Din vært er Bjarne Nielsen, som er mig. Jeg er NLP Master Coach, og jeg brænder for at hjælpe mennesker med at udvikle deres fulde potentiale og bringe dem derhen, hvor de gerne vil være. Det er tirsdag. Det betyder, at det er podcast tid. Jeg har en gæst i studiet i dag. En gæst, som jeg har kendt igennem mange år. En gæst, som er enormt passioneret for de ting, som han kaster sig ud i. En gæst, som i den grad har en vinderindstilling mental styrke, i hvert fald når du spørger mig. Men også en af hans tidligere kollegaer, som har været gæst i podcasten, nemlig Thomas Laybourne, som har sagt, Joachim Fischer, som er dagens gæst, ham skal vi have ind i studiet. Og nu er du her, ja, Fischer. Ja. Tak for det. Ja, tak fordi du må komme. Ja. Og hvis vi sådan skal, fordi at jeg lytter og ser, som ikke er helt inde i badmintonverdenen, som ja. I hvert fald, hvor du har slået dine folder, ja. Så kan vi jo sige OL 2012, en ja. VM bronzemedalje. Ja. Der var en kamp, der sluttede 21-19 i tredje sæt. Nå, snakker vi ikke om det. Nej, fint, nej. Godt. Som afgjorde, hvem der skulle i finalen. Ja. Så har du to europamesterskabstitler, ja. Og så har du to VM bronzemedaljer. Ja. Den seneste på hjemmebane. Ja. Ja. Og så er der noget med et rigtig stort antal superseries titler og en sæsonfinale sejr. Ja. Resultater inden for badmintonbanen. Det er jo respekt herfra. Ja, tak. For det, Joachim. Det havde du ikke set dengang, når jeg var helt lille. Ja, sikkert. Ja, det var svært at vide, ja. Jeg husker en DM-finale, så var jeg U19, hvor du op mod Kasper Ødum, i hvert fald for lang tid siden der. Ja. Hvor sådan tænkte, det er okay. Mange år siden. Ja. Men nu er der i hvert fald her, og der hvor der er i dag, jamen, så er du i hvert fald ekspert på TV2, når der bliver vist badminton, TV2 Sport. Ja. Og du stadig har noget trænergerning i Skovshoved. Ja. Ja. Mm. Og så cirkulerer jeg lidt rundt med nogle andre små ting, sådan, nogle små projekter i nogle forskellige ting, og nogle andre sådan lidt hjælper nogle andre inden for lidt også inden for sportens verden og sådan nogle ting. Så jeg er lidt freelance, lidt bredt, og det er egentlig ret spændende sådan at have nogle, kan man sige, forskellige jobs. Ja. Super. Ja. Og vi skal jo snakke omkring mental styrke. Ja. Men allerførst så du bosat her i det københavnske. Ja. På Østerbro eller? Ja, det er. Ja. Og lige nu her, ja. Fordi du skal ud og flyve lige om lidt, ja. Fordi det er jo egentlig onsdag, selvom jeg sagde, at det var tirsdag, ja. Men det er fordi den her podcast, den udkommer tirsdag, ja. Og jeg tror du så, hvad sker, hvad siger han? Ja. Men i overmorgen fredag, ja. 10. december, så skal du til? Jeg skal til VM i Spanien med badminton, ja. Og være meget fornemt ekspert for TV2. Vi sender et stort hold til Spanien, og jeg skal være med under hele turneringen dernede, og sådan, vi sender en masse badminton, og har tv, jeg tror, 12-14 timer nærmest hver dag, som skal sendes i retur til alle de danskere, der følger det. Så, så der bliver travlt her, og det glæder jeg mig til. Ja. Og jeg glæder mig til at følge med dig hjemmefra og få dine input og skarpe analyse. Ja, tak, det var sødt sagt. Ja, men det er du. Altså, det er jo det. Og det her med, at du har jo selv taget turen, og de her medaljer har du jo hentet i mikstuglen. Ja. Mm. Og det skal vi snakke lidt mere om, omkring den der rejse, og hvordan vi kommer så langt. Ja. Men lige nu her, ud over VM, så hvad er du så egentlig mest optaget af lige for tiden? Jamen altså, jeg er jo også familiefar, kan man sige. Jeg har to børn, ikke? Altså, jeg har Emilie på 8 år, og jeg har Jonathan på 12 år, som jeg prioriterer ret højt. Ja. Fordi at jeg også igennem min sport, og i hvert fald de var mindre, rejse så meget. Ja. Så jeg lever vel også stadig lidt med en, hvilket jo lidt, jeg lever jo lidt med en lidt dårlig samvittighed, fordi jeg rejste så meget, da de var mindre. Ja. Så jeg prøver som far at sige, at nu var det sådan dengang, og nu er jeg ikke badmintonspiller mere. Mm. Så jeg prøver at prioritere dem så højt som muligt, i hvert fald når jeg ikke arbejder. Ja. Mine venner, de ved godt, at når jeg har børnene, så når jeg henter dem, så skal de ikke regne med, at jeg tager telefonen, fordi der er der altså fokus på dem. Ja. Sådan skal det også være, fordi at vi tit har så travlt, som vi har, så når man ikke altid kommer ned eller fiser der ud af, og så egentlig glemmer dem, som er de allervigtigste. Så, så de har en meget stor betydning i mit liv, og jeg prøver at planlægge mange ting efter dem også nu. Ja. Og det er ikke fordi, jeg sidder og prøver at sige, at jeg er verdens bedste far, for det er helt sikkert ikke.
Men i og med, at jeg også gjorde, som jeg gjorde, da de var mindre, synes jeg også, at jeg vil nå at nyde den her tid, inden de på et tidspunkt slet ikke gider sikkert at snakke med deres far. Så han er ude i kulden. Ja. Så det er selvfølgelig noget, jeg prioriterer. Og så følger jeg selvfølgelig badmintonsporten også stadig meget tæt. Ja. Både i Skovshoved Badminton, hvor jeg stadig har en tilknytning. Ja. Jeg havde et cheftrænerjob sidste år, hvor jeg var ansat som sportschef. Ja. Men havde svært ved at få den tid og den mængde, jeg lagde i det, til at hænge sammen med hele livet. Så jeg har trådt lidt tilbage, men følger det. Og så arbejder jeg med det her med TV2, og vi jo også følger badminton rigtig tæt. Ja. Så det, jeg synes, jeg er et godt sted i mit liv, og der er travlt, men ikke for travlt. Fantastisk. Ja. Og lige nok det er den der balance, i hvert fald, at nu snakker jeg lige med en her, inden du kommer og siger, at jeg har simpelthen så travlt, og nogen sagde julestress, og på arbejde, og nå at købe julegaver, alle de der ting, hvor så er det godt at høre dig sige, jamen jeg har tilpas travlt, og ikke for travlt. Og det er jo i hvert fald noget af det, som jeg snakker om med dem, som jeg arbejder med, som husk nu, pas på dig selv. Ja. Men det får man jo også tit at vide. Det er bare svært, når man generelt gerne vil have fart på. Ja. Men jeg tror lidt, det er også med, kan man sige, tidligere sportsfolk, eller folk, der har... Altså, jeg er vant til at have travlt. Jeg vil gerne have, at der sker noget også. Ja. Jeg har været vant til at presse min krop meget, både fysisk og mentalt, så jeg kan også godt lide, at der er rimelig, at den ligger lidt på kanten. Det kan godt lyde sådan lidt, men jeg trives også bedst lidt under pres. Ja. Faktisk. Kan godt være, at jeg kommer til at mod, men jeg nyder jo også, at der er nogle gange alle stress på, fordi jeg kan godt lide at skal prøve at løse den situation. Ja, og det er mange gange der, du er skarpest, tænker jeg også. Altså. Ja, kan da også brænde sammen og blive stiktosset, og det tror jeg da nok, mine børn skal sige, at jeg også kan, men vi gør jo i bund og grund det bedste, vi kan alle sammen, tror jeg. Ja, lige nøjagtigt. Og lad os lige prøve at dykke ned i din badmintonkarriere. Ja. Men det, jeg også godt kan lide, det er netop det her med, at vi er et helt menneske. Altså, fordi mange vil sikkert kende dig, men det er ham med fighterviljen og catcheren, og nu er han ekspert også, og inspirerer os andre og giver os gode indblik i, eller godt indblik i, hvordan det foregår. Ja. Så fedt, der også er noget uden for badminton. Ja. Men badminton. Ja. Charlotte Lund, badmintonklub. Ja. Trådte du din første badmintonsko? Ja, det gjorde jeg. Ud? Ja. Og hvad skete der så? Jamen en lille dreng på 6-7 år, der havde alle tiders badmintontræner, der allerede fra den alder synes, at jeg kunne se, at jeg var dygtig til at spille badminton. Og hentede mig, måske var skolen lige startet, men forældre havde ikke tid. Det var nogle andre tider dengang, de arbejdede jo. Ja. Så han samlede mig med op, når han kørte ned og skulle have badmintontræning, og kom ind og hentede mig inde på skolen. Og vi fik et meget tæt bånd. Gamle Ove, som jeg kaldte ham. Ja. Og jeg tror egentlig, bund og grund var han en af årsagerne til, at jeg fik den kærlighed til badminton. Ja. Fordi at han var så god til os unge drenge. Ja. Og vi nød virkelig at komme i. Og han var meget inspirerende, og vi fik jo nærmest også en gang imellem kage på træningen, hvor det var lige midt i træningen, og der er kage inde i lokalet, og så fik vi et stykke kage, og så ud med igen. Og sådan. Ja. Og så på en eller anden måde fik man bare sporten at se på en virkelig fantastisk måde. Når jeg tænker tilbage, hvad det er, for det har jeg jo gjort mange gange, hvorfor har jeg altid elsket badminton så højt, hvorfor betød det altid så meget for mig, hvorfor har jeg altid været så glad for det. Ja. Hvorfor synes jeg aldrig, det var irriterende at skulle køre til træning? Hvorfor var alle de ting? Og jeg tror faktisk, det startede derfra. Ja. At gamle Ove, han var så han fantastisk var. Ved os. Ja. Og han fulgte min badmintonkarriere helt op til, han jo desværre så gik bort til sidst. Men også, hvor jeg heldigvis også havde succes, og han kom også ud og så det nogle gange. Og ringede som regel også og gav mig en skideballe, hvis jeg ikke havde spillet ordentligt diverse steder. Men på en eller anden måde havde vi en connection igennem nærmest 25-30 år derfra. Ja. Så det var specielt. Men igen, Charlotte Lund var et dejligt sted at komme. Da jeg var 19-20 år, så skulle jeg blive nødt til at skulle videre og flytte til Kastrup Magleby, som var en stor klub dengang. Ja. Og havde 10 sæsoner der i elitedivisionen, hvor vi vandt rigtig, rigtig mange gange det danske mesterskab. Jeg havde en stærk
stærk kultur, ja, som også var med til, at der galt det om at vinde badmintonkampe. Ja. Og vi var meget strikse på vores hold, at hvis folk ikke tog sig sammen, så kunne man godt se det på at de andre, at det skulle man ikke gøre igen. Ja. Så på en eller anden måde fik jeg også den der vinderkultur fra vores hold af. Ja. Så efter 10 sæsoner måtte jeg, så ville jeg gerne prøve noget nyt, og havde 5 fantastiske år nede i Skælskør og Slagelse, ja, under Michael Kjeldsen. Ja. Og vi vandt også danske mesterskaben nogle gange, og havde en fed tid, rigtig, rigtig gode mennesker i den klub. Ja. Så selvom jeg blev ældre, så nød jeg egentlig rejsen i de her danske klubber, og så har jeg nu været i, ja, også en med, ja, en, hvad har jeg været, jeg tror snart 6-7 år nu her i Skovshoved Badminton, og der tror jeg, at det der er så ligesom, det er der, jeg ender. Med et lille kig ned til Sjællandlund, min barndomsklub også, ja, og sådan ligesom, det kan også være, at det kommer, at jeg på et tidspunkt også kigger lidt dernede, ja, men det er sådan lidt, sådan min klub Badminton, ja, og sideløbende har jeg jo så haft, ja, en forholdsvis stor rejse på den internationale plan også. Ja, lige nøjagtigt. Og det her med, fordi at det var single, du gjorde din forlæg som, ja, som yngre. Ja. Og så, ja, men vi kan også godt lige spille lidt herdu. Der var noget med, at den gode Mathias Boe tog fat, ja, i dig, eller hvordan? Ja. Lige pludselig. Ja, jeg vil starte, hvis vi skal prøve at gøre det en kort historie. Mm. Jeg kommer jo ind på landsholdstræning, som jeg tror, jeg er 19 år. Ja. Og er der en 4-5 år i Hersingen-gruppen. Ja. Og det var ikke en god gruppe at være i dengang, fordi der var med mange gode badmintonspillere i Hersingen. Ja. Ja. Jeg tror, vi havde 6-7 spillere i Hersingen. Jamen, det er det jo selvfølgelig også nu, men i Hersingen. Men der var i top 20 på verdensranglisten, ja, der var, ja, virkelig, virkelig høj kvalitet. Ja. Så det var svært at slå igennem. Ja. Og set i bagspejlet, når jeg kiggede tilbage, så levede jeg heller ikke professionelt nok. Jeg troede egentlig, jeg gjorde det, men jeg kunne jo godt se tilbage, at det gjorde jeg ikke nok. Og jeg er i efter en 4 år, tror jeg, et eller andet 4-5 år, og har også forholdsvis mange skader, der får jeg så at vide, at kan vi ikke satse mere på dig, Joachim? Ja. Fordi vi kommer ikke rigtig videre. Ja. Og egentlig tror jeg, at jeg er op som nummer i top 30 på verdensranglisten på, ja, på et tidspunkt, og egentlig tænker lidt af det, men man kan ikke tage det der ekstra skridt, det kræver. Og på det tidspunkt er man bare i badminton Danmark, har man bare ekstremt mange verdensstjerner. Ja. Så hvis du ikke er en verdensstjerne, så har du ikke så lang tid at leve på. Ja. Eller løbe på. Hvilket, ja, var helt fair, fordi vi var en gigant stor gruppe, ja, af stjerner dengang. Ja, dengang vi snakker Kent Jonas, ja, Peter Gade, Jens Christian Kaldelav, ja, Anders Boesen. Altså, det var jo Peter Rasmussen den tid, når jeg også spillede. Ja. Altså, for jeg når jeg også at opleve Thomas Duhr, og jeg opnår også Poul Erik Højer. Altså, ja, dem når jeg også selvfølgelig sluser nogen ud. Ja. Kommer der også nogen hele tiden nogle nye til. Ja. Ja. Og så har du været sammen med Kasper Ølum, Kasper, ja, Frankel. Nemlig, og, ja, det var de gutter, der løb rundt også dengang. Ja. Så kom lidt, så kom Joachim Persson også sådan lidt. Der var jo en ung dreng, der også, ja, kom. Ja. Så sådan, vi var bare... Men en fed singletræning var det, ja, jo dengang. Jeg fik, ja, jo tæsk hver dag, desværre. Ja. Men jeg prøvede jo. Det var en succes, hvis jeg kunne næsten vinde et sæt, ja, ja, til træning. Men og så, ja, siger formerne nu. Ja, de siger, glem det. Fischer, du, det er faktisk, sidder jeg til møde med Sten P., som er landstræner på det tidspunkt. Ja. Og egentlig set kan jeg godt se, at han tager den rigtige beslutning. Det kunne jeg jo ikke lide, da han sagde det til, nej, mig, men det er jo fordi, man vil jo gerne tingene. Ja. Selvfølgelig vil man det. Ja. Og kommer ned på et internationalt akademi, som, ja, Michael Kjeldsen kører, som jeg kendte, og spørger, om jeg ikke vil være med dernede til at spare nogen med hans spillere og sådan noget. Ja. Og tilknytte det i en årrække. Får så faktisk et fuldtidsjob på en døgninstitution med unge drenge og ryger ind over en bestemt dreng, som jeg egentlig skal have 24 timer i døgnet, og vi kører sådan nogle, okay, vagter på den måde. Ja. Og så er det faktisk, mens jeg er på arbejde deroppe, at Mathias Boe ringer og siger, at ungen er gået i stykker. Ja. Kan du ikke spille et par turneringer med mig, fordi at, jeg vil gerne spille med dig, og vi kender hinanden, og jeg ved, at, ja, du stadig holder dig i form, men ja, og hvad så? Er du frisk på det? Ja. Og dengang kunne man godt sætte en reserve ind i turneringerne, ja, hvis jeg bare ikke lå højere rangeret end Carsten Mogensen. Det gjorde, ja, jo ikke, i og med, at jeg ikke rigtig spillede så meget. Ja.
Og så fik jeg faktisk lov til at komme ind og træne med et par uger inde i forbundet. Ja. Og sammen med Mathias, så spillede vi to turneringer, hvor vi så gjorde det rigtig fint. Kom i finalen til Denmark Open, ja, faktisk, og har en rigtig, ja, en rigtig god turnering. Ja. Og så kommer Sten, der er landstræner på det tidspunkt, og siger, jeg tror egentlig, vi skal måske derind igen. Og så er jeg sådan, okay, det var jeg rigtig glad for, fordi jeg fik jo lige snusen af det. Det var altså ret sjovt at være med i de store turneringer, og også være med fremme til sidst på. Ja. Og så faktisk med det samme siger Sten, at han vil også gerne se mig i mixed double, fordi det tror han på lige nu, med den tid, der er, at man skal have nogen, der er hurtig i mixed double. Ja. Og det er den måde, han ser mixed double på lige nu. Og jeg er jo faktisk måske 8-29 år og har aldrig spillet mixed double på det tidspunkt, nærmest andet end nogle små ungdomsturneringer. Ja, ja. Og nogle få holdkampe løbende i Kastrup Magleby, fordi de synes egentlig også godt, at jeg kunne spille mixed dengang. Ja. Men så det var jo ikke noget, jeg tog seriøst. Nej. Og da han siger det, er det heller ikke noget, jeg tager seriøst. Fordi jeg tænker, at sådan der må da være helt... altså, jeg skal da ikke spille mixed double. Jeg kan slet ikke se mig, at jeg kan arbejde sammen med en kvinde, faktisk. Ja. Fordi jeg er så temperamentsfuld. Ja. Og det siger Sten, og det gør det bare. Og sådan er det, og vi finder en marker, som jeg spiller med. Ja. Og vores allerførste turnering er, at vi faktisk i semifinalen i Malaysia Open og slår to par inden for top 8 i verden. Ja. Så ret hurtigt finder jeg ud af, at han har jo egentlig faktisk fat i noget. Han har gjort det igen, måske. Ja. Selvom han ikke så har fået ikke meget for at give ham den credit, men det havde han. Og så bliver det en lang rejse derfra med en masse skader for mig selv. Og har to knæoperationer, og jeg har en marker, som går desværre i Brita, der går ekstremt i stykker. Ja, du starter med at spille med Brita Andersen. Ja, ja, vi spiller rigtig godt, og hun var desværre under Korea Open, ødelægger korsbånd og ledbånd i hendes knæ, og forfærdelig skade, og må have en hjem i en rullestol, og det var en forfærdelig historie, og rigtig synd for Brita. Og jeg blev bedt om at finde en ny makker, i hvert fald mens Brita var ude, og så havde jeg faktisk set Christina, som var en rigtig ung pige på det tidspunkt. Ja. Løb rundt og var lige kommet til forbundstræning og spillede på det tidspunkt med Rasmus Bonde, som også var rigtig ung og talentfuld. Ja. Og så sagde jeg, at jeg ville faktisk gerne spille med Christina, for jeg kunne se, at der var noget, hun ville noget. Og det fik jeg så lov til, fordi deres makkerskab også lige lå sådan lidt, og de trængte også til noget ny luft. Ja. Så blev vi sat sammen, og så 4 måneder efter, så vandt vi Denmark Open, og så gik det jo sådan lidt slag i slag derfra. Ja. Så kunne jeg jo godt se, at det var det her, at jeg skulle satse på. Ikke? Ja. Selvom faktisk Brita kom tilbage, og så valgte jeg at blive det, og hun måtte jo faktisk også lidt skuffe en person, fordi at jeg tror, at hun havde en forventning om, at jeg også gerne ville vende på hende, hvilket jeg godt kan forstå, for vi havde et rigtig godt makkerskab også. Mm. Ja. Men sådan er det. Desværre i livet må man tage nogle beslutninger, som ikke altid er så sjove, og det går desværre ud over nogen. Ja. Det var sådan, det var. Ja. Ja. Spændende rejse, og nu er du så sammen med Christina, makkerskabet her. Ja. Hvis du skal gå op i helikopterperspektiv og så kigge hele din karriere, hvad er det så, og nu holder vi os bare ind for badmintonverdenen, fordi det med at blive far, tror jeg også, at det kan noget, ikke også? Det slår måske alt. Ja. Ja. Men rent badmintonmæssigt, hvad er du så egentlig mest stolt over at have opnået i alle de år, du har været? Jeg synes egentlig, det er en svær ting, det der, fordi at... der er stadig nogle ting, som der fylder, der er stadig nogle ting, som jeg jo ikke nu opnåede, som jeg gerne ville. Og bare nogle gange, at jeg snakker om det stadig, selvom det er mange år siden, når man har sat punktum for sin badmintonkarriere, så har man stadig, altså jeg har stadig et OL i baghovedet. Jeg havde altid en drøm om, at jeg skulle vinde OL. Ja. Jeg troede på, at jeg kunne vinde OL. Jeg troede på, at jeg kunne vinde OL sammen med Christina. Ja. Jeg var meget overbevist om, at vi kunne det. Ja. Og i 2012 er vi rigtig tæt på. Ja. I 2016 er vi ikke tæt på overhovedet. Der er vi der ikke mere sådan. Altså, vi er et godt par, men vi er ikke et par, der kan vinde OL. Nej. Det er vi i 12 og tager en semifinal i 21-19 i tredje sæt til det par, som også vandt finalen. Og jeg tror også, at vi kunne have vundet finalen. Det er altid nemt at sige, men det tror jeg, vi kunne. Så på en eller anden måde er jeg jo glad for min karriere, men der er stadig bare et eller andet i mit hoved, som gør, at jeg kunne godt tænke mig at have spolet tiden stadig nogle år tilbage og prøve at få... Altså, ja.
Så har jeg stadig heller ikke set den OL-semifinale, vi tabte. Jeg har set bronzekampen, for det var en rigtig god kamp, ja. Men jeg har ikke set den kamp endnu. Jeg tror heller aldrig, jeg kommer til at se den, fordi den fylder stadig i mit hoved. Mm. Jeg kan stadig huske, den sidste bold den går i nettet, og jeg kan huske reaktionen, jeg kan huske det hele, jeg kan mærke det. Ja. Så, men jeg kan også, når jeg tænker over det, mærke opturene og de succeserne. Ja. Jeg kan huske en gang... turnering, som betød meget for mig, som måske egentlig ikke var, vi vandt Hong Kong Open i 2009, efter en rigtig alvorlig knæskade. Mm. Og jeg var i tvivl, om jeg kunne komme tilbage, og var ude et halvt år med, og fik en bruskoperation, og havde slap knæ, og kunne ikke få gang i det, og følte egentlig, at ikke rigtigt det gik, og tog ud og spillede turnering, også der i Hong Kong, og var ikke... var måske på maks 80%, og alligevel kunne vi vinde turneringen over kineserne på i semifinalen og finalen. Mm. Og jeg kan huske, at vi står bagefter og skal gå op på skammen. Der kan ikke engang træde et skridt op på skammen, fordi at da turneringen ligesom den sidste bold slutter, så kommer alt smerten hen over, og adrenalinen for sådan på en eller anden måde forsvinder. Så bare da jeg skal træde et skridt op på den der skammel, der er ikke engang meter høj, der er jeg nærmest ved at falde sammen, fordi at mit knæ kan bare ikke mere. Ja. Og alligevel når jeg sådan står på skammel og ikke rigtig nyde det, fordi jeg har så mange smerter. Mm. Men det var en sejr, jeg er stolt af, fordi at det var virkelig op ad bakke. Og kommet tilbage. Og alligevel kunne lade sig gøre faktisk, og også vinde, selvom jeg var langt fra, hvor jeg er på toppen. Ja. Så kunne jeg vinde på ren adrenalin og engagement og vilje til, at det skulle lykkes. Ikke? Mm. Så der kan man sige, det som du har hængende med, men der kan man i hvert fald sige, den dag, eller den turnering, hvor man kan man da godt kalde, man var en mental vinder i hvert fald. Ikke? Ja. Hvordan i forhold til, fordi nu har jeg husker engang Kenneth Jonasen, tror jeg, han vandt i Korea Open. Ja. Jeg husker engang, jeg tror Peter Gade måske, men hvor de var lidt småskadet. Ja. Jeg ved ikke rigtig, om jeg skal sted og spille eller ej. Og så er det faktisk der, at de præsterer allerbedst. Ja. Og så det her med forventninger, fordi at, hvordan er det med dig og forventninger? Jamen altså, jeg kan tage et par eksempler. Mm. VM i 2009, kvartfinale, skal vi spille i mixed double i Indien. Ja. Vores første verdensmandskab, Christina og jeg er med til. Og vi skal møde to kinesere, som har vundet over England og er uhyggeligt spillende. Ja. Og jeg ser dem dagen før spille, og de tæver nærmest ikke en bold. Eller de vinder, og vi kæmper os igennem. Ja. Jeg bliver faktisk syg ude i Indien med rigtig, rigtig dårlig mave, som man nogle gange kommer ud for i Indien. Det sker i Indien, ja. Så jeg er afkræftet, da vi starter turneringen. Jeg er lidt heldig med vores første runde. Tror jeg faktisk, vi får en walkover, fordi den tror jeg ikke, jeg var blevet klar til. Nej. Vi kæmper os igennem mod et par fra Hong Kong i 3 sæt i 8-delsfinalen og skal spille kvartfinale mod de her kinesere. Og når jeg tænker tilbage, en af de få gange i mit liv, hvor jeg tænkte, den her kamp, den kan vi ikke vinde. Okay. Faktisk en af de få gange, for ellers havde jeg altid en overbevisning om, måske nogle gange også lidt urealistisk, men den her kamp tænkte jeg, det kan ikke lade sig gøre. Mm. Og så spillede vi, og da vi havde spillet 5 minutter, der førte vi 10-0 i kamp. Vi vandt de første 10 bolde, kan jeg lige så tydeligt huske. Ja. Og derfra kom kineserne så aldrig over det der. Og det gjorde de simpelthen ikke den start, de fik. Og jeg tror simpelthen, at det var, fordi jeg tænkte, jeg kan aldrig slå dem her. Mm. Så på en eller anden måde kunne jeg godt have brugt måske at tricke mit hoved, og havde prøvet det også undervejs senere hen. Ja. Men vi vandt den her kamp let i 2 sæt, og spillede vores livs badminton. Ja. Og det kan jeg huske i hvert fald som noget, hvor at det var specielt. Ja. Og en speciel oplevelse. Ja. Og så har jeg også mange gange følt, at jeg tog til turneringer, hvor jeg tænkte, nu er den der. Jeg er så klar, og jeg er ikke skadet, og jeg kommer til at flyve rundt. Ja. Og så var jeg bare tung, når jeg kom til turneringen. Mm. Og så var der slet ikke det flow, der skulle være. Nej. Så jeg kan ikke sige, at jeg har desværre har jeg ikke opskriften. Nogle gange har det været lidt tilfældighed af, hvad der har gjort. Mm. Men jeg vil sige, at tage paraderne lidt ned måske nogle gange, kunne også godt have hjulpet. Men det er svært, fordi at jeg følte også, det, der var min gode ting, det var den der måde, jeg altid ville vinde på. Ja. Så det var hele tiden svært balance om at finde, hvor skal man ligge henne, uden det bliver for meget, bliver det for lidt. Ja. Og det søgte jeg jo hele tiden igennem hele min karriere, at prøve at ligge på den rigtige frekvens. Ikke? Ja. Og når jeg tænker tilbage,
Og det skal jeg være ærlig at sige, det synes jeg også, at jeg har spillet badminton ufattelig mange gange, og jeg har spillet, jeg tror jeg så inden på en opgørelse, 700 internationale badmintonkampe, eller hvad ja. Det var. Mm. Og det så kun var mixed double, det tror jeg faktisk, det var. Og jeg kan, det er højst en håndfuld af dem, hvor jeg føler, at jeg har spillet optimalt. Ja. At jeg har spillet rigtig godt. Ja. Så det siger måske også nogle gange om, hvor høje kravene har været. Mm. For jeg kunne da se, de 550 gange, tror jeg, det var der blevet vundet kampene, så ja. De 545 gange, der har det egentlig bare været fint. Ja. Så det er en lidt... Og jeg tænker jo, at den her sult, eller det er for noget, det jeg synes, der kendetegner også de andre topatleter, som jeg har snakket med, sådan den har vendt om, jeg vil noget mere. Mm. Altså, så er også nogen, der snakker om med Victor Axel, jamen han har vundet alt. Ja. Hvordan holder han motivationen? Altså, der er så meget mere. Ja. Der er så mange flere parametre, vi kan udvikle os på endnu. Det er der. Victor er jo også en ener. Han har jo sin familie også, han har fået barn, men man kan bare se, at han elsker sin familie, han elsker sin lille pige, og det udstråler han jo virkelig også. Ja. Men han er bare en ener, og han vil vinde badmintonkamp. Ja. Og det er det, det drejer sig om. Ja. Og det er også derfor, han gør det. Ja. Fordi men man kan også tit høre ham, at når han vinder, så er han jo ikke altid tilfreds. Mm. Der skal lægges lidt på i morgen. Ja. Der skal hele tiden. Ja. Han ved, at alle topatleter ved godt, når de rammer den. Ja. Og de ved også godt, hvornår det er en dag på kontoret. Mm. Og man søger alle sammen at få den der lille snært af, hvor man tænker, der var den. Ja. Og det er ikke særlig mange gange, at man egentlig faktisk oplever det. Nej. Fordi man er så kritisk. Mm. Hvordan i dit makkerskab med Christina, fordi netop du siger, at jamen, jeg skal være tændt, ja. og udadtil ser det også ud som om, at herren der, Joachim Fischer, er mere tændt end Christina. Ja. Christina er også tændt ind i og har en anden måde at håndtere det på, ikke også? Det kan jeg se. Så hvordan var rollefordelingen også det der med at støtte hinanden bedst muligt, når det ikke kørte? Ja, det var jo en lang proces jo at få til at fungere, ikke? Fordi at jeg var meget, da vi var startet, var Christina jo en ung jysk pige, der lige skulle vende sig til, at der var en, der stod sådan, ikke? Og stod på nakken af hende også, ikke? Ja. Og krævede jo også, og må jo også indrømme, at der var der også træninger, hvor jeg brækkede hende ned, fordi jeg var så hård. Ja. Men hun rejste sig jo, og det blev hun jo også nødt til, fordi det vidste hun jo også godt, og hun havde det jo også sådan, hun skulle måske bare lige vende sig til, at jeg var lidt kraftig i min måde, og jeg ikke mente det på den måde, fordi kvinder snakker bare på en anden måde, end vi mænd gør, og jeg tror også med tiden fandt hun ud af, at jeg faktisk var i hvert fald uden for banen, en rigtig sød fyr, så jeg ikke mente det. Jeg var bare interesseret i, at vi gik optimalt hele tiden. Ja. Ja. Men det var også, når vi skulle til OL, var det sådan, hvad var målsætningen? Og min målsætning var jo hver gang, at vi skal vinde. Ja. Og hendes var egentlig at spille så optimalt som muligt. Ja. Og så skulle der være plads til, at begge kunne få lov til at være i det. Ikke? Ja. Og så fandt vi nogle gange en fælles målsætning, som vi så begge to kunne ligesom stå indenfor. Ikke? Ja. Fordi måske havde Christina det ikke super fedt med, at jeg stod hver gang og sagde, at vi kommer for at vinde. Mm. Fordi det brød hun så måske ikke om. Nej. Og så på den måde fandt vi igennem jo et langt makkerskab en måde, hvor der var plads til begge to. Ikke? Ja. Hvordan rent, når I nu står på banen, altså i forhold til, nu siger du selv, jamen nogle gange, så var jeg måske for spændt eller for overspændt. Ikke? Og så kom til at blive for utålmodig, måske gå efter 100. den nemme pointe og alle de her ting. Ja. Christina er sikkert også det samme, ja. Men havde I nogle aftaler omkring at sige, nu tager jeg udgangspunkt i dig, hvis det er, at du godt kan genkende, nu er for højt op? Ja, det kunne nogle gange var det sådan, så kunne man lige ligge, vi havde sådan nogle små ting, så lagde man lige hånden på skulderen måske, og så tog man måske nogle, altså nu er det jo blevet sådan meget inde i dobblerne, nu skal de jo give high five hele tiden, ikke? Nogle gange kommer det sådan lidt. Så fik man dengang, så gav man lige en high five, nogle gange gav man en high five, hvor man måske lige tog fat, i hånden og lige sagde, sådan så det ikke bare altid var den samme, så man lige fik, det der er egentlig det. Ja. Altså, jeg kan spørge mig at sige, vi havde faktisk også lidt nogle gange, fik man lige klap bagi, fordi sådan ligesom, nu skal der lige ske noget andet. Ja, ja. Ja. Så vi havde nogle ting, som, så det ikke bare var det samme hele tiden. Mm. Fordi så kunne vi godt bare køre i den samme tomme rum. Ja. Og,
Og vi kendte hinanden så godt, fordi man brugte så meget tid sammen, så hvis ens blik ændrer sig, så vidste man også godt, ja. Okay, nu er vi her. Ja. Nu vil hun gerne have, at jeg lige tænker mig om. Eller nogle gange kunne jeg også godt lige holde lidt ekstra fat i hende og sagde, du skal op på den der skive sammen med mig nu, fordi ellers så løber de over. Altså sådan, så vi var gode til det, når jeg tænker over det, når du spørger mig om det. Det var en meget naturlig del af det, da vi var i makkerskabet, men jeg kan jo godt se, at det var jo også det, der gjorde, at det generelt peakede ret tit, fordi vi var gode til at finde hinanden. Ja. Fedt. Der er også en træner med i sådan et spil her. Og, var du nem at træne, svær at træne, eller hvordan brugte du træneren? Fordi at jeg ser jo en stærk person som Joachim, som jeg ved godt, hvad jeg vil. Jeg vil vinde, ikke også? Ja. Og sikkert, at det tænker, som du skal, at jeg skal jo benytte alle tilgængelige muligheder. Ja. Og så for at kunne præstere mit bedste. Ja. Nu var jeg jo måske en lille smule firkantet, men... det ved jeg ikke, men... Men ja, jeg havde jo meget min egen opfattelse om, hvordan det skulle være. Jeg havde meget min opfattelse om, hvordan vi skulle træne. Ja. Jeg havde meget min egen opfattelse også sammen med Christina med, hvordan der skulle spilles. Ja. Vi havde jo Lars Ure på en meget stor del af rejsen. Ja. Og Lars' opgave var meget, at vi holdt os også lidt på jorden. Også mig. Vi snakkede også om mange andre ting med badminton. Ja. Hvilket vi jo fik et... fik begge to børn undervejs, så vi fik sådan ligesom en anden indgangsvinkel, som var rigtig sund. Men Lars var fantastisk, fordi han troede på os. Ja. Og han troede også på os, når det ikke gik godt. Ja. Og så kunne det godt være nogle gange, at han kom ind undervejs i nogle kampe også, og sagde, I spiller rigtig fint, og vi var bagved, vi spiller aldrig. Og du havde vi spiller aldrig. Nå, ikke bag, eller hvad man ikke på banen. Jeg har jo lært det inden for tv-verden, men helst det med banen, men... Vi spiller, så kan man så sige det på en pæn måde, vi spiller ikke særlig godt, ja. Men på en anden måde. Ja. Så kunne han, det er, og så, det er så dårligt det her, eller et eller andet. Ja. Så kunne han sådan, nu skal vi lige tilbage, og så skulle jeg lige rase af, og så kunne det godt være, at jeg lige vente mig om, og så kunne han lige sige, fisk, jeg kom tilbage, og så pækker jeg, okay, og så hey, og så, nå okay. Ja. Fordi der var selvfølgelig en meget stor respekt. Og så nogle gange kunne jeg godt være lidt for hård, og lidt for dum at høre på, og også til en træning hjemme i det daglige, og så var jeg heller ikke stolt nok til, at ikke kunne komme næste dag og lige sige, undskyld i går, kan vi godt gå videre i dag. Ja. Og så var Lars fantastisk til at sige, jeg ved, du er. Jeg ved, hvordan du er, så vi kører igen i dag. Ja. Og det er jo også det, du vil jo. Altså fordi hvis det nu var sådan, jeg gad ikke, at det bare være et dumt svin, det er jo ikke det, der hun taler om. Slet ikke. Du har noget, du gerne vil opnå. Jeg havde en ambition om, at jeg ville være verdens bedste. Ja. Og jeg ville ikke, det er en stor ambition, og det er hårdt at leve med. Og det er også hårdt at leve for dem omkring, det er hårdt for træner, det er hårdt for familie, det er hårdt for makker, men hvis man bare også husker, når man måske går for langt nogle gange, at man også trods alt kan komme og sige, at... den tager jeg altså på mig, den her. Ja. Så derfor er det vigtigt, at man har et godt team for, at man kan præstere. Mm. Fordi senere hen, da Lars forsvandt, så fandt jeg egentlig først rigtig ud af, hvor stort et tomrum der var. Okay. Da Lars ikke var der mere. Ja. For mig. Ja. Jeg synes ikke, så... Det er jo ikke, fordi jeg har snakket med Ure så meget om det. Nej. Så jeg håber heller ikke, han ser det her, for jeg ved ikke, om han skal. Nej, men det er meget. Så det, nogle gange er det jo sådan, man ser det jo først, når det ikke er der mere. Ja. Jeg tror, jeg ved ikke, hvem der har sagt, men det der med, livet leves forlæns og forstås baglæns. Altså, ja, desværre nogle gange. Man bliver opmærksom på det. Ja. Ja. Det var ordene i den første del af interviewet og samtalen med Joachim Fischer. På tirsdag kommer resten af interviewet i episode 42.